min første tur til Thailand. Men det var i november 13. Vi tog os med min kammerat. Det var november måned 13, som jeg sagde. Vi fløj med Finnair. Med en mellemlanding i Vata Lufthavn i Helsinki selvfølgelig. Hvor vi så havde, tror vi havde 2 timer i lufthavnen eller sådan noget. Ja, jeg kan sgu ikke huske det. Også lige meget. Vi landede jo som planlagt i Bangkok, ja. Og der var satme varmt. Hold nu kæft. Vi fandt hurtigt en taxa og tog videre til Pattaya, mig og min kammerat. Vi havde lige godt en måned hernede. Han sagde mindre end 3 uger. For første gang, det skal man ikke. Og det har han jo også ret i, og det ved I jo alle sammen godt. Vi fandt så en taxa. Jeg tror aldrig nogensinde, han har haft en tur til Pattaya før. Fordi vi var... Jeg aner ikke, hvor var han, men det tog næsten 3 timer. Og det ved I alle sammen godt, det tager det jo ikke. At dem af jer, der selvfølgelig har været her. Men vi kom frem til vores hotel, der lå i Søjbukau. Sutus Kort hed det. Og vi skulle lige ud og finde noget tøjværk, noget shorts og sådan noget. Så det fik vi også gjort, så vi kom jo sådan noget igennem Søj Diana. Og spurgte nogle søde barpiger der. Det var faktisk lidt sjovt, fordi det var faktisk en dansk bar. Vi spurgte på, men de var lige åbnet, så var der selvfølgelig ikke nogen kunder dernede. Og de viser så, eller fortalte os om Mike Shopping Mall og Pattaya Night Bazaar og alle dem der. Så vi fik handlet, hvad vi skulle. Så blev vi sgu ikke enige om, at vi ville tage ned på den bar der om aftenen. Og det gjorde vi. Og det skal jeg sige lidt. Det blev egentlig samværshuset. Der gik sådan set 2 dage. Inden jeg fandt ud af, at det var en dansk bar. Fordi jeg var kommet ind, så jeg satte mig med ryggen til muren, og uden at egentlig kigge om, så hang der et kæmpe dannebrogsflag. Godmorgen, Jensson. Nå, men vi kommer jo snakke med nogle af de piger her, og det går, som det går, og nogle andre danskere var flinke og hjælpsomme. Det var også min kammerat, der har været i Thailand mange gange, og var thai-gift. Men han har aldrig været i Pattaya. Han har altid været oppe omkring Chiang Mai og Chiang Rai. Helt op på landet. Som rent. Vi kom jo så i snak med alle dem her. Og det var super hyggeligt. Efter en 3-4 dage, hvor vi egentlig ikke havde fået oplevet noget som helst. Jeg begyndte at blive sådan lidt. Ja, godt så. Men 3-4 dage, hvor vi ikke har fået oplevet en skid andet end at sidde på en skidebar, så er jeg begyndt at blive pænt utilfreds. Fordi som førstegangsturist i Thailand, der ville jeg godt se noget. Og min kammerat, han ville egentlig bare have siddet på en bar og drikke bajer. Han startede om morgenen op i restauranten på hotellet. Og det ville være meget, meget hurtigt træt af. Men på 3. dagen, tror jeg det var. Der fandt jeg mig så en barpige, selvfølgelig gør det. Hun havde sig hele turen. Perfekt engelsk. Og hun vidste egentlig godt, hvad det var, man gerne ville se hernede. Eller hun spurgte mig, hvad jeg ville se, og jeg sagde jo alt det der, som turister gerne vil se. Elefanter og slanger, jeg hedder slanger. Og med shoppingmuligheder og andre end de 2 steder og sådan nogle ting. Det viste hun mig så, så havde det ikke været for hende, så kan jeg godt sige på mit glatte ansigt, så var jeg ikke kommet tilbage til Thailand. Det var jeg ikke. Og det var første gang, jeg også var ude og besøge nogen Nunes Garden.
Og det er jo en turistfælde. Der er pisseflot derude, der er der, med deres biludstillinger og hvad de gør i haven. Og den er også blevet kåret til en af de 10 flotteste haver i verden. Og der, jeg lavede jo den klassiske. Man skulle jo sidde med en tiger, men jeg har altid været modstander af det, og det er jeg stadigvæk. Men første gang turist. Men jeg valgte en tiger unge, fordi den er ikke bedøvet. Men så var der selvfølgelig elefantshows og noget krokodilleværk, og det var så et andet sted. Men havde det ikke været for hende, pigen der, jeg er dårlig, jeg kan ikke engang huske navnet. Det var også bare, hun bor ikke i Thailand med heller. Hun er blevet gift med en udlænding et eller andet sted i verden. En sød pige. Så havde det ikke været for hende, så var jeg ikke kommet tilbage, for det der med at tage rejse 8.000 km for at skal sidde på et værtshus, det gider jeg kraftedeme ikke. Hver dag. Ironisk nok, så sidder jeg på bryghuset og laver den her video her. Jeg har lige lavet noget andet arbejde med. Men min første tur, den var... Havde det ikke været for barpigen, så var jeg ikke kommet tilbage. Det var jeg ikke. Og det var hende, der tog mig med ud til slangeshows og... elefantshow, krokodillerne og... vise mig Walking Street, LK Metro, og jeg har fået en rigtig god veninde med, Kara, som nogle af jer måske kender, hvis I enten har været med mig i Thailand eller kender mig privat, som arbejder som noget service for en go-go-bar, og det er jo blevet så lidt af favoritbarne, men den lå i LK Metro, så det var jo også relativt nemt og tæt på, og det var Sugar Sugar. Så jeg kan takke hende for, hun viste mig rigtig mange, også nogle små lækker thai køkkener og alt sådan noget. Ja, det var bare lige en lille kort fortælling om min første tur til Thailand, og hvorfor det var så tæt på at blive den sidste. Men indtil vi tages ved igen, kan I hygge jer. Husk, like, share, subscribe.